Hej og velkommen til Sanne Ville Families, Sannes hyggehjørne. I dag har jeg tænkt mig, nu skinner solen. I dag har jeg tænkt mig, at vi skal ud i min have og gå lidt rundt og se, hvad jeg egentlig har af blomster ude i haven. Og bær og nødder og hvad vi ellers kan finde ude i haven. Det er vores første år her i Jyllinge. Vores første sommer. Vi flyttede ind for 3 måneder siden her i Jyllinge, så jeg kender ikke engang haven særlig godt. Og jeg ved faktisk ikke engang rigtigt, hvad jeg har ude i haven. Så hvis I har lyst, så går vi lige ud og kigger i vores have. Så går vi lige ud på vores terrasse her. Og der har vi et kæmpe grantræ, lige når vi går ud. Man sikke et smuk hver dag, hva'? Wow. Og de her sorte nogle, jeg ved ikke engang rigtigt, hvad det er. Det er sikkert, jeg ved, om det er det, man kalder solbær. Jeg ved det ikke rigtigt. Og lidt mærkeligt, det sådan vokser ind i grantræet, ikke? Det er ligesom om, der er sådan en busk. Ja, der er mange ting, der vokser ind i det grantræ. Det er lidt mystisk. Det er kæmpestort. Meget, meget smukt. Nå, så er det meningen, det her skulle være et bed. Det bliver lidt blandet ukrudt desværre. Der er sådan lidt fliser, der markerer, det her skulle have været et bed. Så har vi sådan en lille vandbad her til fuglene. Det er meget sødt. Og det her, det er så vores terrasse. Den synes jeg er super hyggelig, og jeg var rigtig glad, da jeg opdagede, at vi havde en markise, man kan køre ud herhen. Så kan man faktisk køre en markise ud og sidde derovre i chaiselongafdelingen. Det synes jeg er rigtig hyggeligt. Og det var det her, jeg viste jer sidste gang, hvor vi plantede de her sensommerblomster. Og de står simpelthen bare så smukt. Nå, vi går videre i haven og kigger. Det er altid spændende at se andres haver. Så er der sådan alt muligt her. Der er rigtig mange brumbasser lige her. Der er ved den her busk. Ja. Og en sommerfugl. Jeg ved ikke, om I noget at se den. Jeg kan se vores nye tag på huset. Vi fik jo lagt nyt tag på. Som 2-5 uger går nok. Men så fik vi nye skorsten. Og det hele ser meget, meget fint ud. Der kommer lige en maler, der skal male det der hvidt. Men ellers ser det jo super fint ud. Så har vi igen et mega grantræ her i haven. De er kæmpestore, vores grantræer. Altså, jeg ved ikke, hvordan vi skal komme derop og få julelys i til jul. Nå, vi går her med vores baghave. Se, hvad vi har. Der har vi også et træ der. Vi har rigtig mange træer. Det er sådan en meget naturlig have, vi har faktisk. Jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig dejlig have, vi har, og den er rigtig stor, og det kan jeg rigtig godt lide. Her har pigerne en trampolin. Den har vi godt nok tænkt os at flytte, fordi der falder alt muligt ned for træerne her. Så den skal hen i forhaven, også fordi, ja, så kan naboernes børn løbe igennem havelågen og være i forhaven. Det er lidt nemmere, end de skal ind her, hvor vi ligger og soler os og sådan noget. Nå, så går vi her og kigger op med baghaven. Hvad der egentlig er heromme. Der er også det her sorte nogen. Hvis nogen af jer ved, hvad det er, så må I gerne skrive det i kommentarfeltet. Jeg ved jo ikke så meget om alting her i haven. Det er altså ikke helt Søren Ryge, det her. Thomas han grinede sidste gang, jeg havde sagt det. Der kom jeg til at sige Jørgen Ryge. Han hedder jo Søren Ryge. Nå, man kan se, hvor mange vi har af de der sorte. Helt deroppe er de også. Vi har rigtig, rigtig mange af de der sorte bær. Virkelig, virkelig, virkelig mange. Her i haven. Her er de også. Så meget gerne skrive kommentar, hvis I ved, hvad det er. Om man kan lave syltetøj af dem, eller noget andet spændende. Hvad har vi mere? Vi har haft sådan en, der løb rundt. Hvad hedder den blomst? Det kan jeg ikke huske. Men her er der en anden blomst. En klematis har vi haft. Og den er ligesom gået lidt ud nu. Nå, jeg tror, vi går tilbage igen her. Det er simpelthen bare så smukt vejr. Det er det. Jeg tror meget, Thomas, vi skal ud og gå en tur her lidt senere. Det er lige vejr til en rigtig dejlig gåtur ned til Jyllinge Center. Jeg skulle også ned og finde nogle blomster i dag, jo. Så nu er vi tilbage her ved terrassen. Og så tror jeg egentlig, at jeg vil tage med om i baghaven her.
håber ikke, der er nogen edderkopper. Jeg er ikke så god til edderkopper. Jeg er bare ikke særlig god til. Jeg ved godt, at edderkopper ikke gør noget. Men kender I det? Og jeg prøver på ikke, at mine børn skal være bange for edderkopper. Men det er... Så jeg prøver ikke at sige det højt. Men det er lidt svært, for der er rigtig mange edderkopper her, hvor vi bor. Og de kommer meget tit ind, når vi har åbent vinduer og sådan noget. Nå, prøver jeg lige at vise en anden buske, jeg får øje på, hvor bæren, de der bær er lidt større end dem, jeg viste jer før. Vi står igen her ved det kæmpe, kæmpe store grantræ ved vores terrasse her. Vi bare går om på den anden side af terrassen, og her vokser der også nogle store bær. De er noget større end de andre, jeg viste jer. Jeg aner ikke, hvad det er for nogle bær. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan se det. Jeg synes, det er lidt svært. Jeg tror altså også bare, at der er muligt, der er vokset ind i det grantræ. Nå. Nu går vi lige ind til, ud til... Det hedder faktisk vores forhave, ikke vores baghave, men vores forhave. Og der er en låge her. Det er derfor, jeg vil flytte trampolinen derhen. Så kunne vi lukke lågen her og få lidt privatliv her. Og så kunne naboens børn, de kunne bare løbe igennem havelågen der og lege med vores piger herinde. Så bliver vores hunden ikke forstyrret herinde, og vi kan ligge og sole os, uden at alle naboens børn kommer og kigger på os. Nå, sikke et sødt lille træ. Det ser bare ud, som om det er lidt sygt. Selv lidt vissen ud bagpå, for ellers var det jo fint sådan til julelys til jul. Nå. Så har vi haft en masse røde roser op ad den væg der. Men de er gået nu. De har altså været rigtig flotte røde. Og det er der er vores stue, som I kan se. Vi har nogle meget store vinduer ind til stuen. Og hernede, der er nedgangen til vores kælder. Så har vi et fuglehus herhen. Og en lille hyggekrog her, hvor man også kan sidde lige og få en kop kaffe. Og vi har rigtig, rigtig, rigtig mange træer i vores have, som I kan se. Nå, nu går vi lige herover og kigger. Der har vi et fuglehus, og jeg ligger engang mellem lidt æbler og lidt brød ud. Jeg fjerner altså lige den her, det ser altså ikke særlig pænt ud, når man har sådan noget hængende, der er tomt. Jeg skulle faktisk have haft noget brød mod til fuglene. Jeg havde noget brød, der var for gammelt. Jeg plejer faktisk at give os fugle det, når det er blevet for gammelt. Så prøv lige at se, om jeg kan rette lidt på den her. Sådan, så hænger lidt mere lige. Det er til sådan noget foderkugler der til fuglene, ikke? Meget sødt fuglehus. Og ja, som regel, så kan jeg sidde derinde i vores stue. Og så kan jeg kigge ud, og så kan jeg faktisk se alle fuglene, der kommer herude. Så det er rigtig, rigtig fint. Herovre havelån. Og det her, den her lille altankasse, der hænger der, den skal jeg lave. De der blomster er gået totalt ud, efter jeg fik lavet tag. Der kunne jeg ikke rigtig vande blomsterne, da det stod med stilas og sådan noget. Så væk med alt det, og der skal vi have lyng i. Det tror jeg faktisk, jeg køber i dag. Men dem her, ja, de er ikke smukke. Hvis nogen ved, hvad de her blomster hedder, så må I meget gerne skrive det. Jeg synes, de er så utrolig smukke. Det synes jeg. De vokser rigtig meget lige her ved havelågen. Jeg kan lige prøve at åbne vores havelåg. Se, der er også nogle små orangebærenart. Så kan jeg lige prøve at se. Wow, det ser godt ud, ikke? Inden man går ind af vores havelåg her. Jeg synes simpelthen, de er så fine dem her. Så har vi vel set nok på de lyse røde blomster. Så går vi lige ned i baghaven, eller forhaven hedder det jo. Lukker lige her. Jeg kunne også have et navneskilt på herude foran. Hvad der kunne stå Sanne Ville Family, det kunne være meget sødt. Det er jo vores brand. Så går vi videre her og kigger. Og hernede har vi det mest eventyrlige træ. Prøv lige at se det træ hernede. Wow! Det træ, det elsker jeg bare. Jeg synes, det er så eventyrligt. Og jeg har faktisk hængt. Jeg har faktisk hængt en gynge under træet. Så pigerne kunne gynge. Jeg synes simpelthen bare, det er så eventyrligt. Skal jeg bare se. Så sidder vores piger med alle fire gynger nogle gange om aftenen her. Og så kan de være helt spadet inde under det her store, store, store eventyrlige træ. Sofia kalder det også sin hule her.
fordi det sådan dækker ret meget rundt det her træ. Så har de nogle gamle bænkebord derovre, de sidder og drikker saftevand på nogle gange. Og hvis nogen ved, hvad det her store, store træ hedder. Er det piletræ? Nej, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Men det er lidt vildt, ikke? Så må I meget gerne skrive det i kommentar. Og så skal I bare se, hvad vi har herovre. Der har vi et nødetræ. Jeg elsker simpelthen nødetræ. Jeg synes, da jeg var lille, gik jeg altid at samle nødder til min far, for han elskede nødder. Se, der kommer nødder på. Nej, det er ikke fint. Jeg synes simpelthen bare, det er så fint. Så ved man, at efteråret på vej. Der kommer rigtig, rigtig fint ned på. Man skal bare ikke plukke dem, før de er helt brune og selv falder af. Så ved man, at de er modne i hvert fald. Og den måde, jeg kan genkende nødetræer på, det er bladene. De er sådan lidt mere sådan ro i det. Det er egentlig den måde, jeg genkender det på. Der er også en anden ting, jeg faktisk skal vise jer her i haven. Det er, at jeg tror, vi har et blommetræ her. Jeg prøver at se her. Det må næsten være et blommetræ. Vi har rigtig mange blommer, der falder af ude på... Jeg prøver at plukke nogle og tage med ind. Vi har rigtig mange blommer, der er faldet af, der ligger ude for, på vores fortov. Og måske kunne man lave en blommetærte. Synes jeg også lyder ret lækkert. Jeg ønsker, at jeg havde et æbletræ, så kunne jeg lave en æblekage. Det er jo også rigtig lækkert. Men her har vi et kæmpe blommetræ, som I kan se. Så det er jo meget lækkert med blommetræ i haven. Og hvad har vi mere, jeg kan vise jer? Jeg ved ikke engang selv helt, hvad vi har jo. Der er også et eller andet heroppe. Ej, det ved jeg altså ikke hvad. De er helt knaldrøde små nogen. Kan I se dem? De er sådan meget... Jeg tror altså ikke, det er noget, man kan spise det her. Men der er nogle helt små røde nogen. Hvis nogen ved, hvad det er, så må I meget gerne skrive kommentar. Jeg er i hvert fald ikke havemand jo. Her er der også nogle. Jeg ved ikke rigtig, om det blommer det her. Det ligner en blomme. Det ligner faktisk en blomme. Hvad har vi ellers over? Det er lidt sjovt at se, hvad man har i sin have. Ej, herover. Der har vi da også et blomstræ, altså. Hold da op, vi har mange blommer. Mange forskellige blommer. Det må jeg lige tage med. Så må min mand, han må prøve at spise dem. Min mand, han har sent altid afprøver tingene, jeg får lov at smage først. Og hvis han så kan lide dem, så smager jeg. Men prøv lige at se en træstub der. Kæmpe træ. Tænk på, at der er liv i sådan en træ. Det er lidt vildt. Rigtig klatretræ for børnene. Meget imponerende, synes jeg. Nå, det tror jeg egentlig var det. Jeg sådan kunne vise jer om haven. Jeg tror ikke, der er så mange flere ting i vores have, desværre. Igen en høj busk. Vi har noget med meget, meget høje buske. Hvad er der herovre? Der er også et eller andet med noget blommeværk på. Det ved jeg altså ikke rigtigt. Jeg tror altså ikke, det der er en blomme. Jeg ved det ikke rigtigt. Måske. Men denne her, det her træ, det blomstrede rigtig meget her i foråret. Det var så smukt. Nu går vi lige indenfor igen. Så er jeg inde igen, og jeg håber, I synes, det var rigtig hyggeligt at se med ude i haven. Min mand, han drillede mig lidt, da jeg sagde, han skulle smage på blommerne. Så tog han en stor nektarin ud i køkkenet i stedet for at tog en bid af den. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan lokke ham til det. Men anyway, så vil jeg kigge på opskrifter med blommetærte, og ellers vil jeg købe nogle æbler i dag. Nu har vi desværre ikke noget æbletræ. Kunne jeg godt tænke mig at bage en æbletærte med noget creme fraise eller et eller andet lækkert til. Jeg synes, senesommeren, der hører det sig æblekage til. Eller en blommetærte. Jeg tror mere til æblekage. Men jeg vil lige vise jer nogle bør, som jeg har været rigtig, rigtig inspireret af selv. Og jeg håber egentlig, at jeg kan inspirere jer med dem, fordi jeg har haft dem i flere år nu, og jeg elsker at kigge i dem. Og finde opskrifter, så prøv lige at kigge med her. Jeg ved ikke, om I kender den forfatter, der hedder Sif Orellana. Hun hedder Sif Orellana, men hun har lavet
simpelthen så mange bøger har hun udgivet. Og hun har 3 drenge, som også er med på billederne i bøgerne. Jeg har 4 bøger med hende. Og det er meget med madopskrifter, flotte billeder fra deres rejser. Og jeg kan i hvert fald anbefale hende her, Sif, som har lavet de her bøger. Ja, jeg har 4 af dem, og jeg har haft dem i flere år. Jeg kan lige prøve at se indeni. Nogle gange så skriver jeg dato. Her kan jeg se Susanne Rasmussen, marts 2011 har jeg fået den her bog. Så det er jo altså 8 år siden. Men her kan jeg se, der kan jeg se, hvordan hendes sifon bor, hvordan hun løber, og hendes opskrifter, og jordbærtærte, og med juletid. Jeg elsker noget ved juletid. Nytårsfortsætter, hun skriver også bare rigtig mange gode ting om sit liv, og ja, nogle rigtig dejlige billeder er der i bøgerne. Og jeg ved, selvom det er mange år siden, jeg købte de her bøger med alle hendes opskrifter i, så ved jeg, at hun stadigvæk, at man stadigvæk kan købe dem på nettet. Så jeg håber faktisk, at jeg kan finde en opskrift på, jeg tror, det er hendes 3 drenge. De er så voksne nu jo. Men det har været rigtig sjovt at se, for drengene var små, og hvordan hun har lavet, altså, boller og kage med dem, og det var rigtig sjovt at følge hendes liv i bøgerne, og hendes opskrifter. Det er jo ikke kun hendes opskrifter. Hov, der er noget her. Prinsessens æblebehag. Smør, hvedemel, salt, sukker, æg, piskefløde. Åh, den tror jeg da, jeg skal prøve at lave. Det må jeg lige kigge på. Så det var meget nemt egentlig at finde en æbleopskrift. Den ser også lækker ud, ikke? Ja, så ja, det er i hvert fald værd lige at tage et kig i hendes bøger her. Også de her fine billeder, hun altid putter i. Jeg elsker hendes bøger og hendes billeder. Og der er rigtig meget inspiration at hente. Det er der. Og som sagt kan det stadigvæk købes. Jeg tror også, I kan købe dem online. Så det er noget, hvad står der her. Det var også fra 2011. Hold op. Der var mange af de bøger, jeg fik i 2011. Der er også mange gode forslag, hvis man har børn, til forskellige kreative ting. Altså udover opskrifter, så putter hun også alt muligt andet kreativt i. Men det har været rigtig sjovt. Og nu er det jo snart noget med græskartid. Spøgelser og græskarmænd. Det må jeg lige læse bagefter. Så I kan nok se, der er masser af inspiration at hente her. Her er der altså. Skal vi lige se den næste bog. Den er godt nok lidt tykkere, den her bog. Men den er rigtig god, så vidt jeg husker. Og der er altså ikke skrevet, når jeg fik den bog. Det plejer jeg altså at gøre. Jeg plejer faktisk altid at skrive det ind i. Det har jeg glemt. Men Sif Urulana hedder hun. Så kan jeg se nogle skønne billeder, ikke? Tærte. Står der fra landet. Der er hendes drenge blevet noget større, kan jeg se. Kønne drenge, hun har, ikke? Men det har været rigtig sjovt at følge hende igennem livet, og med hendes opskrifter, og hendes rejser, og hendes mad, og sidste bog. Så skal I slippe for at høre mere om en af mine yndlingsforfattere her, hvis man skal inspireres med madopskrifter. Prøv at se, hun er også smuk selv, hva'? Denne her bog, den er også rigtig god. Står der nok? Jo, der står Sørme her. De andre er fra maj 2011. Den her er fra juni. Så jeg har nærmest købt dem alle sammen i samme år. Og igen en masse madopskrifter her. Rigtig inspirerende. Så der vil jeg i hvert fald prøve at finde en æbleopskrift. Og så vil jeg over i center med min mand og købe noget til en æblekage. Så håber jeg kunne inspirere jer. Håber I synes det var sjovt at se min have, selvom jeg ikke er den store havemand. Jeg kan ikke alle navnene på blomster og buske og sådan noget. Så hvis der er noget I kunne fortælle mig, så skriv det gerne i kommentar. Tak fordi I så med på den her video, og rigtig dejlig dag.